Der var fuld drama i Herlev til kamp 6. Odense var pisket til at vinde, hvis de skulle tvinge serien ud i kamp 7. De kommer planmæssigt fra start. Tjernberg dukker op en powerplay og klapper den ind. Odense på rette kurs. Men kun et minut senere. Skvortsov sløser i egen zone. Jonsson samler op, finder smart Asperup, der overlister Lekas. Og så stod det 1-1. Kampen bølgede frem og tilbage i første periode. Og her der bølgede den mest hjemmeholdets retning. Lindqvist Hansen finder en Jonsson, der får alt for meget plads i Odense zone, og så kan han gøre det til 2-1. Men Odense ville det stadigvæk anderledes efter et langvarigt pres i Herlevs zone. Ja, så er det altså lidt tilfældigt. Sebastian Ehlers, der på sin 30-års fødselsdag, får overlistet Horak i målet og 2-2. Anden periode, ja, der var Odense her og der alle vegne. Og ham her, Skvortsov, skulle gøre skaden god for første periode. Glider igennem som en varm kniv i blød smør og vipper den op i hjørnet. 3-2 til gæsterne, og vi var på vej mod en kamp 7. Men Herlev var bestemt ikke færdig endnu. Lidt tilfældigt. Ja, så er det altså Asperup, der dukker op og tager afslutningen. Og ved hjælp af en Odense skøjte, ja, så ender den altså i kassen. 3-3. Og øjeblikkene efter er det Jesper Allesej, der først prøver en afslutning. Så tager han pucken med sig. Koldt blodet ligger han ned til Popovic, der venter ved bæreste stolpe. Og der gør det til 4-3. Tredje periode. Jagtede Odense alt, hvad de kunne for at få udligningen, der kunne tvinge kampen i deres retning. Men den kom aldrig, og i sidste ende, så var det altså Herlev Eagles, der løb med sejren 4-3 hjemme over Odense Bulldogs, og dermed vinder de altså samlet 4-2 i serien over Odense Bulldogs.